Jeg er vokset op i en familie, som bare har rejst rundt i verden, kun for at opleve mad. Og det har vi taget med hjem, og så har vi bare været rigtig meget i køkkenet under min opvækst. Og på den måde har jeg virkelig smagt mad på mange måder. Min far, min mor, min moster, min onkel, min fars søster og hendes mand er bager og konditor. Jeg interesserer mig rigtig meget for at grave ned i de her ting og så sige, hvordan fungerer maden egentlig? Både i sig selv, sådan rent teknisk i køkkenet, men også sådan, hvordan fungerer den inde i kroppen. Jeg hedder Lars. Jeg er ved at uddanne mig til ernæringsassistent på Hotel- og Restaurantskolen. Jeg hedder Annika. Jeg læser til ernæringsassistent inde på Hotel- og Restaurantskolen. Når man er i et fint læringsmiljø, både personligt og alle andre ledere og kanter, så gør det bare, at man er mere motiveret og mere engageret. Uddannelsen giver mig en rigtig god ballast i forhold til det ansvar, som jeg har i mit job, når jeg skal sikre mig, at børnene de får den rette ernæring hver eneste dag. Det er så fedt at få lov at lave mad sammen med børnene og mærke den energi og den umiddelbarhed, som de har i forhold til mad. Vi har jo et ansvar for folkesundheden. Det er jo os, der er ude på hospitalerne, plejehjem, børnehaver osv. De vigtigste ting, jeg lærer her på skolen, det er helt klart, at det her med, at du forstår ernæringen. Du ved præcis, hvad det er, der er i de forskellige elementer i maden. Men samtidig så forstår jeg også at bruge de elementer til at lave maden. Jeg sætter frem til at skal hjem til børnehaven, når jeg er færdig på min uddannelse, og ligesom at leve det, jeg har lært.